50 kilo, Marita Rønninghav, Norge mod Silvia Albrecht, Tyskland. Til madras nummer 2. Det bliver Morten Hessellund, Thor Vejgaard og Peter Ottesen, Thor Vejgaard. Det er kamp nummer 46, 65 kilo, tredje omgang. Det er Line Sundstrand fra Kolding. Torben Dahl, Alsha, Kasper Svane, Jensen fra Heros. De næste holder sig klar til madras nummer 2. Det er Lars Broberg, FFI og Christian Montenano. Og vi fik en vinder på madras nummer 1, og det bliver Heidi Larsen Nørreåbø. Så skal vi se på madras nummer 1, Helene Barley fra Norge.